Ja, for så. Skal man tage blidt til mig, eller hvad? Det er måske lige. Skal vi se, at tage billedet en lille baby, ikke også fedt? Nej, det kigger selvfølgelig væk. Nej, så kigger den væk lidt. Jeg skal være med på billedet. Kan du se isbjørn? Kig på isbjørn. Det er baby der. Nå, hvor er den lille. Nu kommer den ned i en hule, Vibeke. Så, hvad får vi? Nå. Er den ikke så, Vibeke? Hæ? Den er så fin. Hvordan gælder grave efter? Den havde fat i et æble lige før. Ja. Den skal så lige, det er som om den skal prøve at smage det hele. Så lige prøver jeg det hele i munden. Men det diger stadigvæk i hvert fald. Ja.